Klokken 16 i dag havde formand for Janusbygden, Bent Peter Larsen, inviteret til fanisering på skulpturen på vej. Kunstneren, det er Jens Christian Jensen for IKAST. Jens Christian Jensen er også kendt for en anden skulptur, som står ved indgangen til Janusbygningen. Efter faniseringstalen var der et glas vin og lidt snack op i Janusbygningen. Der var mødt små 50 personer op til fanisering, og alt i alt var det en god eftermiddag.